gør, det er, at jeg starter min timer. Og ja, i dag der spiller vi som sagt noget Farming Simulator. Ja, jeg har lige taget et lån heroppe i hjørnet, som I kan se. På grund af jeg skal simpelthen bruge nogle penge til det her. Jeg starter med at sælge alle mine maskiner, jeg har her til at starte med, på grund af det er simpelthen nogle skovmaskiner, og man har den her mod, at man kan få penge, altså man kan få så mange penge, som man vil. Ja, men i dag der har jeg tænkt mig, at vi skulle lave noget hvede. Så jeg starter med at købe den her. Og så vil jeg simpelthen købe nogle marker. Og det er sådan, at jeg skal både lave baller, og så skal jeg så også lave noget. Ja, jeg skal lave nogle baller ud af de strå, der ligger tilbage her, efter jeg har høstet majtærskeren. Så har jeg simpelthen sådan en smart mod, sådan så jeg har en ballepres, så man kan hægte efter i majtærskeren, sådan så man ikke skal lave dobbeltarbejde, sådan så man først skal køre med majtærskeren, og så kører man så med ballepresseren bagefter. Og så I kan se nede i hjørnet, der er der sådan en pauseknap og en stopknap og sådan en anden knap. Og det er simpelthen det, jeg optager med. Og det skal I ikke tage af, men det er simpelthen sådan, det er. Og så køber jeg også lige den der. Og så køber jeg lige mark nummer 17 med i købet. Ja, og altså jeg er rimelig ny her på YouTube. Eller jeg er faktisk ny. Så jeg vil rigtig gerne lave sådan nogle her videoer. Og det har jeg også tænkt mig at gøre, men altså jeg vil rigtig gerne lave nogle, for I må meget gerne skrive i kommentaren, hvis I gerne vil have flere af sådan nogle her videoer. Og I må endelig skrive, altså jeg ved ikke helt, man kan jo både lave nogle lange og nogle korte nogle. Og jeg ved ikke helt, hvad I bedst kan lide, om I bedst kan lide lange eller korte. Så det må I meget gerne også skrive ned i kommentaren. Sådan så jeg ved, om jeg skal gå efter korte eller lange videoer. Men så skal vi have købt nogle såmaskiner. Og selvfølgelig også nogle traktorer. Vi køber den her. Den er 9 meter bred. Den er meget god. Jeg har lavet en video før, men det var sådan noget af en video, jeg lagde ind. Det var ikke noget, hvor jeg optagede her på computeren. Så hvis lyden nu er dårlig eller noget, så må I endelig skrive ned i kommentaren. På grund af, at jeg har simpelthen ikke prøvet det før. Og vi har også kæmpet lidt med det i dag og fået det op at virke, men nu virker det simpelthen. Så ja, det er jeg meget glad for. Så bakker vi lige herhen. Så kører vi herhen til. Og altså jeg er nødt til at speed her. Jeg går ind og speeder min time her. Og så siger vi, at det simpelthen ikke kan rådne. Det her korn på grund af, ellers så er jeg rimelig travlt her. Men ja, det er sådan det min let's play går ud på. Og det kan faktisk godt være, at i den her, der bliver det mest bare at så, og ikke så meget høste. Men så laver jeg også en episode 2, og der kommer selvfølgelig sådan noget mere høstning ind i. Der skal vi så til at høste og sådan lave baller og samle dem op og sådan noget. Og jeg tror faktisk den her forløb-agtige, hvad vi nu skal kalde det, at det altså flere forskellige episoder, der gør vi hele tiden klar til at få nogle køer, lave noget ensilage og høste græs eller slå græs
Og selvfølgelig også lave noget strøelse her, som vi så laver her. Og sådan lidt forskelligt. Så jeg vil både lave nogle baller i dag, altså nogle halmballer, eller det bliver nok i episode 2. Og så vil jeg også lave bare, hvor jeg samler det op til strøelse inden til dyrene. Ja. Og det kan godt være, at jeg ikke helt snakker så meget, men jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Så altså, jeg er ny herinde selvfølgelig. Det har jeg sagt, men altså, nu prøver vi. Og altså her, altså det tager, altså det er sådan, altså det er lidt bøvlet og sådan lidt med at få lagt det ud og sådan noget, men ja, den kommer ud. Selvfølgelig, ellers så vil I ikke kunne høre det nu. Og her, nu skal jeg lige tænke mig lidt om, men her har vi jo allerede en mark med hvede, så jeg tror faktisk lige, jeg vælger at købe min herinde. Så den her mejetærsker, og så tager vi så også en almindelig af de her ballepresser. Det er sådan, at i den her mod, der er der også en ballepresser med, sådan så man kan koble en anden, sådan så man kan koble en balleopsamler bag på den. Bag på ballepresseren. Sådan så først kører man forrest er der en mejetærsker, så er der en ballepresser, og så er der en, der samler ballerne op. Det kan man køre med i det her. Men altså, det gør jeg ikke helt i dag, og nu tror jeg faktisk lige at købe en anden ballepresser. Så skal jeg sælger først min, jeg har nu. Selv. Og så går jeg så over og køber den her måttet ballepresser. Den der. Så kan jeg også have mit skærebord med derhen. Og den her mejetærsker, den har også en større tank, end de der normale mejetærsker har i selve spillet. Så altså ja, så må vi heller lige få lidt blink på grund af det her. Det er altså et stort vognlæs. Tror jeg heller lige om at koncentrere mig lidt om at køre i stedet for at tale. Og altså jeg laver de her videoer cirka 21-22 minutter lange. Men altså, I må endelig skrive, hvis I gerne vil have nogle kortere eller nogle længere videoer. På grund af, altså jeg er selvfølgelig ny her inden for YouTube-branchen. Eller hvad vi nu skal sige. Og kalde det for. Så altså, jeg ved ikke helt, om I bedst kan lide lange eller korte videoer. Og det vil jeg selvfølgelig rigtig gerne vide. På grund af, jeg vil selvfølgelig helst lave nogle videoer, som I allerbedst kan lide at se. Så jeg håber gerne, I vil skrive hernede i kommentaren. Og I må selvfølgelig også meget gerne like, hvis I har tid og lyst. Selvfølgelig, altså det tager jo ikke så lang tid at like. Tror jeg i hvert fald ikke. Jeg har ikke prøvet det før faktisk. Men altså så skal I også lige have lyst til at like den. I skal selvfølgelig kunne like den, hvis I synes den er fin nok.
Sådan der, det er lige lidt indviklet det her. Der kom lige nogle biler kørende der. Så kører jeg lige hvad fundet på her. Og jeg kører altså meget med autopilot i farming. Og jeg ved ikke helt, om I synes, det er fint nok, eller hvad I synes. Men altså, ja, det synes jeg er nemmere faktisk. I stedet for, at man skal køre frem og tilbage og sådan noget. Så må vi heller lige slå min ballepresser til. Sådan der, så laver jeg lige nogle baller her. Den kører så bare spytter baller ud hele tiden. Og kan man ikke sætte den på auto? Nej, det kan man nok ikke med ballepresseren på. Så kører jeg den. Nej, så skal jeg lige have den på den. De her svugmaskiner, så kører jeg så hen. Så tager jeg så den. Men, altså, ja. Og jeg prøver selvfølgelig at snakke så meget med jer som muligt. Jeg prøver at fortælle så meget, som jeg ved. Men altså, jeg er sådan, altså jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til jer. Lidt forskelligt. Så hvis der nu er nogle perioder, hvor jeg ikke siger så meget, så er det simpelthen bare på grund af, at jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige til jer. Og fortælle og sådan noget. Og selvfølgelig må jeg også meget gerne skrive i kommentaren, hvis I nu meget godt kan lide. Hvis I synes, jeg skal lave en let's play, eller en episode, hvor jeg så kartofler, eller alt muligt her. Men først og fremmest vil jeg nok først gå efter at lave det her til køer. Og I må selvfølgelig også gerne skrive, hvis I også synes, jeg skulle lave noget med får. Jeg har faktisk en anden map, jeg rigtig godt kan lide, som jeg måske også vil lave en bane på et tidspunkt. Den hedder Hagenstedt Rollet, tror jeg nok det er. Og det er sådan en bane, hvor fårene og køerne, og der er også grise med, de er placeret et helt sted, et specielt sted, sådan så man ikke, så der ikke er langt mellem alle dyrene. Så det kan jeg meget godt lide. Men den vil jeg nok lave en bane på et tidspunkt. Men altså, nu må I ikke hænge mig op på, at jeg har sagt, at jeg skal lave en bane på den. På grund af, at jeg har bare lige hurtigt nævnt det. Men altså selvfølgelig, ja, på et eller andet tidspunkt, hvis der er nu mange, der ser mine videoer, så kommer jeg altså til at lave nogle, så vil jeg rigtig gerne lave en hel masse episoder for jer. På grund af, at jeg vil helst have, at der er nogen, der ser på mine episoder. Ellers så synes jeg ikke, der er noget ved at lave mine videoer. Så endelig, hvis I nu har nogle venner, der også spiller det her farming, endelig se Magnus' videoer, ikke? Fordi jeg hedder Magnus. Og så får jeg også lidt flere. Så er der lidt flere, der synes om mig, ikke? Altså. Ja. Så skal vi lige køre noget majtærsker. Upsi. Og synes det er nogle rigtig fede blinklys. Eller seje, eller hvad jeg nu skal kalde det. Og det er jo sådan her, i Farming Simulator, der er sådan lidt autopilot på. Altså man kan trykke på 3, og så styrer den så hele tiden selv farten. Så
Det er meget godt her. Ikke? Det kan jeg meget godt lide. Så man ikke hele tiden skal trykke på W og køre fremad. Det er i hvert fald sådan, jeg styrer. Jeg ved ikke, hvordan de styrer, om det er noget anderledes, men jeg tror, der er flest, der styrer den ved at trykke på W. Køre fremad, altså accelerere, kan man også godt kalde det for. Og jeg vil meget gerne også spille nogle andre spil for jer. Jeg har for eksempel jeg har Formel 1 2014, som jeg også gerne vil lægge nogen ud af. Men I må meget gerne skrive det i kommentarfeltet, hvis I gerne vil have sådan nogle videoer. Ja, det er det, jeg siger. Så kører vi så tilbage af her, og der kan vi så se, at den har lagt en hel masse baller, den her ballepresser. Det er jeg selvfølgelig meget glad for. At den laver faktisk pænt mange baller. Eller, det hedder jo baller. Det er måske ikke lige det flotteste navn at bruge. Halmballer måske? Ja, det ved jeg ikke helt. På grund af baller, det er jo sådan noget, der sidder et sted, ikke? Men altså, det er jo en helt anden sag. Ja. Ja. Og jeg synes faktisk, det her spil, det er rigtig sjovt. Og jeg spiller det selvfølgelig på computer. Man kan så også få det på PlayStation og Xbox, det tror jeg også godt man kan. Og iPad og sådan noget. Men jeg har prøvet 14'eren eller 13'eren på PlayStation. Og jeg kan altså bedre lide at spille det her på computeren, end jeg kan lide at spille det på PlayStation. Der kom lige en bil. Det sker jo nogle gange. Ja. Og som sagt, jeg håber gerne, I vil se nogle flere videoer dem her, på grund af, at jeg kan lave masser. Nu kommer jeg lige lidt på vildspor her. Så kan man så stille lidt på skærebordet her. Jeg vil altså helt at have det i normal stilling. Og I må meget gerne skrive, hvis I vil lave en multiplayer-bane med mig. På grund af, så kan vi også aftale, at vi laver en episode sammen herinde på den her bane. Det vil jeg meget gerne, og jeg vil også godt komme ind på nogle af jeres baner, hvis det skulle være. Ja. Og jeg kan se på min timer, at det snart er ved at være slut det her. Og jeg er helt sikker på, at jeg simpelthen laver en episode 2 af den her. Det lover jeg. Men altså, der går måske lige lidt tid, og hvis der nu går lidt tid, så går jeg ind på YouTube, når jeg har tænkt mig at lave den på et tidspunkt. Og så vil jeg simpelthen se, om der er nogen, der har skrevet i kommentaren, om der nu er, om der er nogen, der synes, at jeg skal lave nogle længere eller nogle kortere videoer. Ja. Jeg ved godt, det kan. Jeg synes nogle gange, det er lidt kedeligt at sidde og kigge på Farming Simulator bare. Og jeg synes især, det er kedeligt, når man laver de der lange videoer. Så jeg starter med at lave nogle korte, på grund af det, jeg bedst kan lide. Men jeg ved selvfølgelig ikke med jer. Så endelig skriv. Det vil jeg være så glad for. Hvis I lige skriver. Ja. Men det var vel snart det. Ja.
så tror jeg faktisk, at jeg vil takke af nu her, når jeg lige er nået op til enden. Og så, hvis I ser den her, så endelig følg med på min kanal, og endelig følg med i de videoer, jeg lægger ud. Det vil jeg være så glad for. Ja, men så tror jeg simpelthen, vi takker af nu. Her, så går jeg lige derind, så trykker vi stop.